Folkens! Jeg bliver lige nødt til at introducere jer for nogle rare mennesker, der er her sammen med mig i dag. Allerlængst herovre har vi en fantastisk dygtig sanger, der hedder Emilie Moldau. Giv en lille ordentlig med mig. Herovre har vi en fyr, som jeg lavede musik med, lige siden jeg startede med at lave musik. Han spiller keyboard, han spiller rapper, han spiller dum. Lux, mine damer og herrer. Og sidst, men ikke mindst, i stedet for at præsentere ham rigtig voldsomt og fortælle om alle de ting, han har lavet, så synes jeg hellere, at vi skal se en smagsprøve på, hvad fuck han kan finde ud af. DJ Noise, mine damer og herrer. Prøv. Jeg har hørt, at det der med at lave sådan en DJ-sæt, det handler om at finde noget, som alle kender, og så prøve at lave noget nyt med det. Så hvad har du, alle kender? Han teaser jer, det er jo. I er slet ikke klar endnu, Og vil I så se, hvad jeg skal lave med det? Vil I se, hvad jeg laver med det? Hvor mange kender det her nummer? Han tager tre stykker. Prøv at skrue lidt op for min mikrofon. Kan jeg få lidt op for min mikrofon? Bare lige så folk, jeg ikke så stå og råbe, mens jeg DJ'er. Det er så forfærdeligt. Ja, okay, det er fint. Alright, prøv at tjekke her. Herovre på den ene pladespiller har jeg et kick, som lyder sådan der. Og så herover har jeg en lille trum, der lyder sådan her. Og så kan man gøre sådan her. Hvorfor stoppede du? Det var for let. Okay. Så prøv at gøre det en lille smule sværere, Kim. Hey. Hvor fanden stoppede du nu? Det var for let. Manipulere. Okay. Så prøv at fyre en sidste ting af. Kan du lave noget sidste med det shit her? Vi vil have mere.